Skøn Skole og Canon har i samarbejde lavet fotoworkshops for udskolingselever rundt omkring i landet. Det har været helt fantastisk. Vi har talt om etik og lært en masse om brug af billeder på internettet. Og vi har også haft en meget kreativ del, hvor der er blevet lært en masse om virkemidler og hvordan man skaber det gode billede. Til sidst har vi lavet en konkurrence med alle deltagende skoler, og det har været helt umuligt at vælge, fordi der har været fantastiske billeder sendt ind til den her konkurrence, og de ligger meget, meget tæt i konkurrenceforløbet. Jeg hedder John Hudson, og jeg kommer fra Canon, og jeg har haft fornøjelsen af at være med i juryen og set en masse gode billeder. Vi har modtaget rigtig, rigtig mange, og det har været en svær opgave, fordi de har været fantastisk gode. Virkelig, virkelig imponerende. Det har været skønt at se, hvor kreative eleverne har været, og hvor mange spændende virkemidler de har brugt til at optage de her billeder. Altså nogle fantastiske løsninger, de er kommet frem til på de her billeder. Vi håber selvfølgelig, at I får lyst til at arbejde videre med billeder på længere sigt. Vinderbilledet er faktisk valgt nu, selvom det har været næsten umuligt at vælge mellem de mange gode billeder. Det bliver rigtig spændende at se, hvem det er, der vinder det flotte spejlreflekskamera fra Canon, og hvilket billede, der nu er blevet valgt. Men uanset hvem, der nu vandt den her konkurrence, så kan I alle sammen være enormt stolte af det, I har lavet, og de rigtig, rigtig flotte billeder. I er så gode til at bruge virkemidlerne, og det, I har lært i workshoppen. Og jeg vil bare sige god fornøjelse videre hen med at fotografere.